Den her film handler om, hvordan man udvikler produkter i praksis. Altså produktudvikling af fødevarer. Det første, man skal gøre, så klart, det er, hvem man udvikler produktet til. Altså, hvem er målgruppen? Hvem er det, der skal spise eller købe eller drikke det her produkt? Hvis nu man udvikler noget til sig selv, eller folk, der er cirka samme alder og samme type som en selv, så er det jo rimeligt til at gå til, fordi så skal man jo bare udvikle det, så man selv synes, det ser lækkert ud og smager godt. Men hvis man skal udvikle det til nogle andre, så må man begynde at sætte sig ind i, hvordan vurderer de maden? Hvad kan de lide? Hvad kan de ikke lide? Hvad synes de ser lækkert ud? Hvad synes de ser ulækkert ud? Hvordan kan de lide, at konsistensen skal være? Og der vil typisk være forskel på, hvordan børn er, og hvordan ældre mennesker, og hvordan kvinder, og hvordan mænd og folk fra forskellige lande, hvad de foretrækker. Så det må man sætte sig ind i først. Men hvis nu det er en selv, så må man starte med at gøre sig klart, hvad er det for en slags produkt, jeg vil udvikle? Hvad skal den indeholde? Hvad er det for nogle ingredienser, jeg synes, den skal indeholde? Hvordan skal smagen blive? Hvordan skal konsistensen blive? Hvordan skal det se ud? Og hvis man så tager det punkt for punkt. Smagen, der må man jo gå ud fra, hvad er det for nogle smagsnuancer, man godt selv kan lide? Hvor stærkt skal det være? Hvis man nu godt kan lide brændende chili i store mængder, så er det bare med at hælde noget af det i. Hvis man slet ikke bryder sig om det, så er det ikke det, man skal vælge. Kan man godt lide blomster og nuancer, så er det jo fint at tilsætte lidt rosenblade for eksempel, eller rosenduft. Men hvis man synes, at det bliver for meget, der bliver decideret parfumeret, så skal man jo dosere det lidt ned. Så det er noget med at finde ud af, hvornår er det for meget, hvornår er det lidt. Og så er det noget med at finde ud af, hvordan det smager sammen med de andre ingredienser, man tilsætter. Og der handler det blandt andet om at give modspil, sådan så en syrlig smag kan balancere en sød smag, eller en bitter smag kan balancere en sød smag. Salt kan samtidig balancere umami, og det kan bitterhed i øvrigt også. Men det handler også om at skabe harmoni, sådan så smagene ikke strider i alle mulige retninger. Så handler det også om duften. Hvor kraftigt skal det dufte, og hvad skal det dufte af? Ofte vil de nuancer, der er i duften, de vil gå igen i smagen. Så skal man forholde sig til, hvordan det skal se ud. Hvad for nogle farver kan man godt selv lide, hvis det er til en selv, man udvikler produktet. Hvis der er nogle farver, som ser decideret ulækre ud, så går man ikke efter dem. Er det et fast produkt, så kan man også overveje, hvordan skal overfladen være. Skal den være en bestemt form? Hvis det er en væske, skal den være tyndt eller tykt flydende? Skal den være vandig eller smoothie-agtig? Må der være klumper i? Eller skal den være helt homogen, altså ensartet i konsistensen? Hvis nu man var ansat i en privat virksomhed, hvor man skulle udvikle et produkt, som skulle sælges i butikkerne, så ville man også være nødt til at forholde sig til, hvor meget produktet egentlig koste. Hvis man vælger nogle alt for dyre råvarer, så bliver produktet jo også tilsvarende dyrere. Så der har man sådan et eller andet prispunkt, man retter sig efter, når man vælger allerede der, hvor man vælger sine råvarer. Så vil det også tit være sådan, at man er nødt til at definere fra start af, skal det være et økologisk eller et konventionelt produkt? Skal det for eksempel være fair trade? Skal det være lokale råvarer? Eller er der nogle lovgivningsmæssige ting, man er nødt til at tage højde for? Til slut skal man selvfølgelig finde ud af, hvordan produktet skal markedsføres. Hvordan skal det beskrives? Det er ofte ikke produktudviklingen, der gør det. Det gør man så i en marketingafdeling. Og her går de så ind og forholder sig til blandt andet, hvad for en produktnavn skal det have, og hvordan skal der reklameres for produktet. Og så kommer det ud i butikkerne, og så må man se, om folk kan lide det.